Det skal ikke fange fisk. Skal jeg selv lukke den, eller hvad? Eller skal du nok tage den ordentligt? Ja, jeg står bare, jeg har en saks med ned, Mark. Ja. Ikke op ad vand. Ej, jeg er træt af det der. Det er da helt forfærdeligt. Trækker du net ned i vand? Det er ikke klar endnu. Den når trækker stadig ind. Nej, den er ved at lægge op. Oh, yeah! Så kommer man lidt med skruetrækker. Så gør man det med hvad? Skruetrækker. Er det lige kavet eller stjernen? Ja, det er sgu lige kavet.